Det er vigtigt, at vi holder fast i det her traditionsrige møde mellem land og by, hvor os, som er så heldige at være i landbruget, inviterer indenfor. For vi skal blive ved med at mødes, vi skal blive ved med at tale sammen, ellers så bliver vi fremmedgjorte for hinanden. Det har den polariserede debat rundt om det seneste halvårs trepartsforhandlinger været et eksempel på. Debatten på de sociale medier og i pressen har ofte været unuanceret og til tider måske ligefrem skinger. Mange har ytret deres holdninger, men de har glemt at lytte. For når vi holder op med at mødes her i virkeligheden, ja, så ophører samtalen. Så støder vi kun sammen på de sociale medier. Og selvom der findes eksempler på det modsatte, ja, så bærer debatten der sjældent præg af ægte, interesseret og nysgerrig dialog. Og derfor er jeg utrolig glad for, at det i sidste uge lykkedes at indgå en stor aftale om fremtidens landbrug i Danmark og om fremtidens natur, miljø og klima. Den aftale er et konkret eksempel på, at når vi sætter os ned og ser hinanden i øjnene, når vi tager tiden og vi taler sammen med respekt for hinandens positioner, og når alle kommer til bordet med en vilje til at lykkes, ja, så kan selv de mest uenige parter finde sammen om noget fælles, som er større end vores uenigheder.